Ja, goddag og velkommen. Det er et kort kig på iPhone 5 dock, der er en af de første docks, der er kommet, som ikke har stik eller noget med, men hvor man skal bruge sit eget Lightning stik til. Og det her, det er en dock fra Braeburn i USA. Den siges at være lavet i aluminium, det er jeg dog ikke særlig sikker på, i det at vægten er forholdsvis stor, og den er coated med en en aluminiumsagtig lasur ovenpå. Men selve dokken her er sådan en akustisk dok, og ideen med det er, at lyden henholdsvis fra højttaler og fra mikrofon går ned og bliver forstærket nedunder og kommer ud her som lyd, og herop henter den selve lyden, når du taler, ind til speakerfonen. Ideen der er god, og det virker faktisk. Jeg synes dog, når jeg sidder og kigger på den, at finishen er mindre god, hvis man lige ser tæt på her. Jeg ved ikke, hvor godt det bliver på iPhone 5 kameraet her, men finishen er, jeg synes ikke, den er i top, og så er jeg lidt skuffet over, at der sidder sådan et stykke plexiglas nedenunder, og der sidder blandt andet de her 4 skruer. Jeg ved ikke, hvad det har tænkt sig, fordi de 4 skruer gør, at den står super dårligt. Jeg har derfor klæbet et par gummidutter på, en stor foran, en lille bagved, en stor foran og en lille bagved, sådan at den får en vinkling, som man kan se her, at den bliver vinklet lidt, for ellers vil den stå fuldstændig vandret, og dermed vil iPhone stå fuldstændig lodret, og man kunne faktisk ikke læse, hvad der står på skærmen. Men nu står den på skrå, og alt i alt er jeg tilfreds for $25 plus lidt shipping. Men kvaliteten er dog i undermiddel, vil jeg sige. Jeg synes sgu, det ser meget hjemmegjort ud, når man kigger det hele igennem. Men ideen er god, og den skulle bare have haft den sidste finish, og så skulle den være lavet af aluminium. Det, der selvfølgelig tæller for, at den vejer noget, er, at når jeg sætter min iPhone i, så står den stabilt, og når jeg skal den ud igen, så behøver jeg næsten ikke at røre ved selve dokken. Og som I ser stikket, der er et par millimeter over, så den rører faktisk ikke dokken, men står direkte i stikket, og stikket er super stærkt. Altså, der er ingen tvivl om, det nok skal holde. Det er klart, kommer man og slår til den, så tror jeg nok, der sker et eller andet, men stikket er jo lavet med metal, så det skal nok holde. Men alt i alt jeg vil sige undermiddel præstation fra firmaet Braeburn. Det kan være, de bliver bedre, men jeg har fået en af de første udgaver her, og jeg beholder den og bruger den som min eneste dock og bruger den som speakerphone herhjemme på mit hjemmekontor. Det var i hvert fald tak, fordi I kiggede med, og det var Braeburn dock til iPhone 5.